gerne blive ved med at holde farten i bolden. Vi vil gerne blive ved med at spille ordentligt teknisk og blæret fodbold. Så derfor gik vi i gang med den her proces, der sagde, at vi vælger at nægte at spille med en tung bold i vores træning. Og i alt det omfang, vi kunne, også til kampe, der overbeviste vi de andre trænere om, at vi skulle spille med en lettere bold. Det har i hvert fald resultatmæssigt gjort, at vi, synes jeg, har holdt hastigheden på vores hold rigtig, rigtig fint. Og så er der lige den lille detalje omkring skader. Der siges, at der er omkring 6 gange så mange skader i pigefodbolden, som der er i drengefodbolden. Og hvis vi ser på vores egen årgang i klubben, så er der noget, der i hvert fald ser ud som om, at det er rigtigt. Det er vores årgang 92, som har spillet og træner med en 5'erbold hele tiden. Der er det altså 6 piger, der i dag i mellem 15 og 16 år, som er blevet knæopereret. Og i vores årgang 93, 94, der er der ikke nogen, der ser ud som om, at de skal det operationssystem igennem. Det er rigtig rart for os ligesom at opleve, at vi bliver hørt fra de højere magter, at vi ligesom kan få ført noget igennem, fordi at tit så føler man sig lidt lille i det her kæmpe samfund. Så det er en rigtig fed oplevelse for os. Ja, men så vil jeg også godt have lov til at sige mange tak. Og det er rigtig dejligt for mig at se den udvikling, der har været med piger og fodbold. Tak til Maiken og Tina for en stor indsats for sammen med jer at udvikle fodbolden. Og jeg synes, det er spændende, at I har udviklet denne her bold, som er lidt mindre, fordi man kan jo godt have sådan en opfattelse af, altså når nu piger vil spille fodbold, så skal de også spille med en bold, som er ligesom den drengene og mændene spiller med. Og der har I simpelthen valgt at gå nye veje og sige, jamen der er forskel, vi ser det i andre sportsgrene, hvor man udvikler andre bolde, og i stedet for bare at sige, ja, det er jo trist, og som Mike også sagde, ja, man får jo sådan lidt skader indimellem, men det er der nok ikke noget at gøre ved. Så har I stedet for sagt, behøver vi at finde os i det? Og I har fundet ud af, nej, det behøver I ikke at finde jer i. Også takket være forskere, som så har kunne hjælpe jer med at udvikle sådan en bold, som giver jer piger nogle bedre muligheder og måske en større glæde ved at spille fodbold. Det er jo klart, at det er rart, at man ikke skal igennem sådan nogle knæoperationer. Og det der med at hætte bolden der, det er jeg nu glad for, at det ikke er mig, der skal prøve at finde ud af. I skal ikke prøve at få mig til det, fordi det går galt. Men jeg kan godt forstå, at det spiller en meget stor rolle for jer, at I har en mindre bold. Tak fordi I er pionerer. Tak fordi I gider vise også andre piger, at fodbold også er en mulighed for dem, og så gælder det om at få sparket den bold i mål. Ja. Tak. Er det din idé at lave den fodbold? Ja, sammen med tøserne. Ja. Det er det. Vi måtte erkende, at vi nok ikke kunne blive ved med at insistere på, at vi skulle spille med 4-bolden. Altså, vi ligesom siger, så måtte vi gøre noget andet. Kan du forstå, at sådan en bold ikke er opfundet endnu? Nej, men der er jo noget med, at man tænker, at når man nu begynder at spille fodbold, så skal det være ligesom mændene, og så må man også gøre på helt samme måde. Og så får man måske ikke tænkt over, at jamen, der er sådan set forskel i styrke og i vægt, og det vil sige, at der skal noget andet til, hvis man skal yde det samme. Og det er jo takket være, at der er nogle lakse kvinder, som går ind og engagerer sig, og sammen med pigerne og nogle forskere, så får udviklet den her bold.